Yes, dagens inspirationswebinar, Marketing Automation med Intermail. Mit navn er Peter Nielsen, og jeg har fornøjelsen af at repræsentere SuperOffice. Vi har i dag inviteret vores kunde Intermail med til det her webinar, som vil sådan helt lavpraktisk komme til at gennemgå, hvordan de har bygget en top-tunet lead-maskine, som sikrer dem stærk sammenhæng mellem marketing og salgsaktiviteter. Så det er altså hele processen fra eksempelvis opslag på Drive eller LinkedIn til opfølgning i CRM-systemet. Jeg giver en kort introduktion, og så herefter overlader jeg scenen til Jesper Wagt Johansen fra Intermail. Sæt frem på kunderejsen, det er jo sikkert et begreb, jeg har hørt rigtig mange gange, og jeg har også set den her tegning ved flere lejligheder. Formålet med dagens webinar er egentlig ganske kort at skildre, at det behøver ikke at være hverken et stort, dyrt eller forkromet projekt at skabe leads for marketing over i salg. Det handler i bund og grund om at skabe sig et overblik over lead-processen og sikre, at der er et understøttende flow i videst mulig omfang. Så derfor er kunderejsen afbildet her, hvor vi sådan vil kigge på, jamen, hvordan aktiverer og følger I besøgende på hjemmesiden og motiverer dem med diverse call to actions i løbet af processen, uagtet om de er kundeemne eller eksisterende kunder. Det kan virke enkelt, men alligevel så er der nogle udfordringer og problemstillinger, som jeg har stødt på ved flere lejligheder, når jeg er ude og besøge virksomheder eller når jeg besøger deres hjemmeside. Typiske udfordringer, som jeg støder på. I forhold til hjemmesiden, så har virksomhederne ofte manglende indsigt i, hvem der besøger hjemmesiden, og der er ingen eller manglende plan for remarketing. En anden ting, det er lead-opsamling. Jamen, der er ingen struktureret lead-opsamling, eksempelvis via formular eller andet. Så de gode leads, som ligger derude, får man måske ikke fingre i. Nyhedsbrevet. Jeg signer op til nyhedsbrev hver evig eneste dag, og jeg gør det stort set hver gang, jeg besøger en hjemmeside. Og i bedste fald, så får jeg en tak for din tilmelding. Men jeg hører ikke noget fra virksomheden. Og i min optik svarer det til at stå inde i min butik og bede om at få noget information og så ikke blive ekspederet. Det er rigtig ærgerligt. Manglende overblik, jamen det handler om, at det kan være svært at få et overblik over leads og processen på lead og fra marketing til salg. Og det er specielt, når der benyttes flere systemer. En klassisk er, at en hjemmeside og et system nummer to, det er marketing automation, og så har man måske CRM-systemet som det tredje system. Og hvis ikke de taler sammen, jamen så har man ikke noget overblik over, hvordan det ser ud med lead-opsamling, aktiviteter og opfølging over i salg. Og sidst, men ikke mindst, hvad får vi for pengene? Return on investment, altså hvor mange leads har vi egentlig skabt på vores kampagner, har salg fået fuldt op, og har vi ikke mindst fået lukket nogle sager på baggrund af de her aktiviteter. Det er i hvert fald de ting, som jeg ofte støder på. Og alle fem ting, det er noget, som Jesper Johansen fra Intermail, han vil tage os igennem. Så med denne indflyvning, så vil jeg overlade scenen over til dig, Jesper. Værsgo. Tak for det, Peter. Jeg skal lige have delt min præsentation her med jer. Jeg håber, alt går fint igennem. Ellers så skriver I bare over i chatten, som Peter han lige nævnte indledningsvis, hvis der er udfordringer med at se eller høre. Men først og fremmest tusind tak for invitationen. Som Peter han var inde på, så kommer jeg fra Intermail, og jeg har den fornøjelse at stå for vores salgs- og vores marketingaktiviteter her i virksomheden. Og vi har været på en rejse gennem det sidste års tid, hvor vi har været igennem både udskiftning af vores marketingsystem og vores CRM-platform, for at sikre, at vi får simpelthen en bedre interaktion mellem de systemer, vi arbejder i. Og som Peter han kort var inde på, så vil jeg prøve at gå igennem de her forskellige udfordringer, som vi typisk har mellem salg og marketing, og prøve at vise jer, hvordan vi har fået løst de her
ja, de her dagligdags ting, man løber ind i forhold til at få salg og marketing til at tale endnu bedre sammen. Så det håber jeg, at I vil blive meget klogere på. For at lige give jer et indblik i, hvad vi skal igennem de næste lille halvtimes tid, så får I lige en kort indflyvning til, hvem Intermail er som virksomhed, så I kan prøve at relatere det til den løsning, jeg skal vise jer. Jeg vil lidt fortælle lidt omkring vores digitale kunderejse, altså hvad det er for en jeg vil sige, lidt fortærsket udtryk med, hvad det er for en salgstrakt, vi tager vores kunder igennem. Hvad det er for nogle platforme og trafikkanaler, vi arbejder med. Hvordan ser hele den her sådan marketing automation proces ud? Og hvordan sørger vi så for at kapitalisere på det, så vi får koblet marketing og salg til hinanden? Og så har jeg taget nogle ROI-beregninger med, som viser, hvordan vi her hos Intermail måler på udbyttet af alle de ting, vi går og laver i vores marketingafdeling og i vores salgsafdeling. Hvordan vi ligesom kan måle, hvad vi får ud af den fælles indsats. Og så runder vi selvfølgelig af med alle de spørgsmål, der måtte være kommet undervejs, så I får mulighed for at stille dem. Ganske kort, så I ved, hvem Intermail er. Vi er et kommunikationshus. Vi er cirka 100 medarbejdere, som sidder her i København og i vores salgs- og udviklingskontor oppe i Göteborg. Vi betjener små 1000 kunder hvert eneste år, som vi hjælper med at kommunikere forskellige budskaber ud til i forskellige kanaler. Vi sender over 250 millioner breve, e-mails, sms'er, e-boks-forsendelser osv. hver eneste år. Så vi har med rigtig, rigtig meget kommunikation at gøre og store mængder data. Vi har tre arbejder indenfor, og altså de løsninger, vi sælger gennem det her setup. Vi har vores det vi kalder vores multichannel løsninger. Her der hjælper vi typisk meget store virksomheder med at håndtere store mængder af kommunikation, som skal ud i forskellige kanaler. Det er alt fra forsikringsselskaber til bare i en sms, de skal have det ud i en e-boks-forsendelse osv. osv. Der kan vi hjælpe med at splitte data. Det er den største del af vores forretning. Så laver vi en række digitale kommunikationsløsninger for vores kunder, hvor vi jo også bruger rigtig meget af det selv. Noget af det, vi også skal ind på i dag, det er, hvordan vi bygger de her e-mail marketing og marketing automation flows og kobler det til vores CRM-system. Og så har vi tilbage fra den gang Intermail, som jo har eksisteret i 122 år, og i sin tid startede som en konvolutfabrik, der har vi stadigvæk en hel division, der sidder og sælger emballage til primært webshops og andre virksomheder, som skal bruge fysisk emballage til at sende deres varer i. Så det giver ligesom en idé om, vi har prøvet at definere, hvordan kunderejsen skal se ud for vores kunder, når de interagerer digitalt med os. Og det, som den her i virkeligheden symboliserer, det er fra venstre mod højre, at vi masse trafikgenererende kanaler. Det er vores nyhedsbreve, det er vores søgemaskineoptimering, det er vores sociale medier osv. osv., som skal drive kunder ind på vores hjemmeside, symboliseret med de her mennesker, der træder ind i et hus. Og noget af det, vi har arbejdet rigtig meget med og løbende arbejder med, det er den her dataomsamling, eller nogen vil bruge ordet konvertering. Det vil sige, hvordan får vi folk til at konvertere inde på hjemmesiden, sådan så vi også kan starte en automatiseret digital dialog med kunderne, og begynde at kommunikere med dem, inden vi sælger noget til dem. Og det er jo sådan den klassiske udfordring, at man skal prøve at bearbejde en kunde digitalt, inden de er klar til at foretage et køb. Det kan I sikkert ikke genkende. Ja. Prøve at tage jer igennem og vise, hvordan vi har bygget den med vores SuperOffice CRM-løsning som omdrejningspunktet og omkring hele salgsdelen. Så for at give jer sådan et indblik i, hvad for nogle applikationer vi sidder og arbejder i salg og marketing, så har vi selvfølgelig vores WordPress-løsning, som er vores hjemmeside. Det er jo her rigtig meget af det starter. Vi har noget e-tracking, hvor vi tracker
hvilke virksomheder, der besøger vores hjemmeside. Så har vi vores marketing automation system, som samler alle konverteringer op, det vil sige alle, der udfylder en formular, tilmelder et nyhedsbrev, bestiller en brochure, tilmelder sig et webinar, eller hvad det nu måtte være. Det holder os herovre fra, hvor vi laver platformer, spil og konkurrencer, julekalender osv. for at samle permissions op. Og det, der er fællesnævneren af applikationer, det er, at de står og føder os. Og de kanaler, vi får primære trafik fra, det er fra Google, det er fra organiske søgninger, og det er fra AdWords, som eksemplet her. Så er det fra LinkedIn, hvor vi annoncerer en masse forskellige webinarer og nyheder osv. Og det samme gør sig gældende for Facebook. Det er ligesom der, vi får vores trafik fra. Og den måler vi selvfølgelig i vores Google Analytics, så vi kan gå ind og vurdere, om vi får det rigtige udbytte, sådan rent konverteringsmæssigt, ud af vores kampagner. Så der har vi ligesom vores samlede overblik over marketingdelen. Vi har bygget, og nu lyder det meget forkromet, det er ikke fordi det er et super teknisk setup, men den proces, eller det økosystem kalder vi det, vi har lavet, det er, at vi har koblet vores marketing til vores salg. Og det fungerer på den måde, at som I så før, så har vi ude til venstre nogle trafikkanaler, som driver kunder ind på vores website. Det er jo marketing, de klassiske marketingdiscipliner, der ligger her. Når de så kommer ind på vores hjemmeside, så opererer vi med, om en kunde konverterer, eller de ikke konverterer. Og det vi mener med en konvertering i vores verden, har vi besluttet på vores hjemmeside. Det vil sige, om de giver sig til kende, eller om de ikke giver sig til kende. Hvis de ikke giver sig til kende, og det er jo trods alt desværre de færreste, der gør det, det arbejder vi selvfølgelig på at konvertere hele tiden til et højere niveau, men alle dem, der ikke konverterer, de ryger over i et remarketing flow, og det vil sige, de ryger ligesom tilbage til noget betalt trafik, hvor vi prøver at eksponere den potentielle kunde over for nogle nye budskaber, via annoncering, så vi kan drive dem ind på hjemmesiden en gang til, og se, om vi kan konvertere dem næste gang. Hvis de konverterer, og det er der jo en procentdel, der gør, så taler vi her om, at så begynder vi at koble vores CRM-platform på. Og det vil sige, at her får vi jo nogle data fra kunden. De giver os måske et navn og en e-mailadresse, måske et telefonnummer, og så ryger de over i vores marketing automation system, som kan håndtere selve kommunikationsdelen med kunden i form af at sende nogle forskellige nyhedsbreve, sende nogle kvitteringsmails osv. Og det står så igen og spejles over i vores CRM-system, så vores sælgere kan holde øje med, hvordan leadsene er kommet ind, og hvad det er for nogle leads, så de kan arbejde videre på dem. Og det er den kunderejse, vi skal prøve at kigge lidt på, hvordan den sådan lavpraktisk ser ud med brug af et CRM-system. Når man kommer på vores hjemmeside, så har vi sat en masse forskellige formularer op, kontaktformularer. Det kan være, hvor man gerne vil kontaktes, det kan også være en formular, hvor man gerne vil downloade et prospekt, en produktbeskrivelse, tilmelde sig et webinar. Det kan være mange forskellige ting og måder, man kan konvertere på. Og der sker så det, at over i vores marketing automation system, der genererer vi automatisk en e-mail-kvittering, når man tilmelder sig et eller andet på vores hjemmeside. Det håndteres af marketing. Så har vi også prædefineret i vores marketing automation system et e-mail-flow, så når man har fået den første e-mail-kvittering, så ryger man også over et velkomstflow, som ligger og bearbejder kunden med nogle generiske budskaber, altså hvor vi fortæller lidt omkring vores forretning, hvordan Intermail kan hjælpe, vi har nogle gode kundecases osv. Og det ligger alt sammen og kører som et e-mail flow prædefineret fra start. Og jeg kan se, at der kommer lige lidt beskeder omkring, at der er lidt klumper på lyden. Jeg antager, at Jeanette, du er i gang med at kigge på det.
Jeg kører videre, indtil jeg får at vide, andet er... det er godt, det er bedre nu, er der en, der skriver. Super. Jeg får at vide, at jeg skal stå stille, så det prøver jeg. Det har jeg da svært ved som udgangspunkt, men jeg skal gøre mit bedste. Det her email flow, som vi har sat op i vores marketing og automation system, det vælger vi også at udvide, forstået på den måde, at afhængig af, hvad kunder klikker på i vores nyhedsbreve, så kan vi sende dem ud i forskellige spor. For eksempel har vi nogle direct mail løsninger, vi leverer til kunder, og klikker man på det i en velkomstmail, så ryger man ud af et spor. Klikker man på eksempelvis et email marketing flow eller et email marketing link, så ryger man ud af et andet spor. Alternativt så fortsætter man egentlig bare af det spor, der er lagt, hvor man så kan ryge ud af nogle nye spor senere hen. Og det er egentlig essensen i email marketing og marketing automation i kombination, at man kan bygge nogle flows, der ligger automatisk og bearbejder kunden med ens budskaber. Hvordan fungerer det så rent kundemæssigt, og hvordan fungerer det marketingmæssigt, og hvordan afspejles den her adfærd og aktivitet så i vores CRM-system? Hvis I forestiller jer, at man kommer på vores side og udfylder en formular. Den her formular, den er genereret i vores marketing automation system, og er så embeddet, altså implementeret i vores hjemmeside. Så der sker det, at der sker en konvertering her på vores website. Så ryger der en e-mail-kvittering afsted til den kunde. I det her tilfælde kan det være tilmelding til et webinar eller et seminar. Og så ryger der nogle reminder-mails afsted til kunden. Det er alt sammen sat op fra start og sker automatisk. Så går vi over i vores CRM-system. Hvad er det så, vores sælgere de oplever? Jamen, de oplever direkte i vores CRM-system, fordi tingene er integreret, at der er en kunde, der har tilmeldt sig et webinar. Det fødes simpelthen direkte ind på kundeniveau i vores CRM-system. Så vi er ude over det her med, at marketing skal rende og fortælle sælgerne, hvem der har tilmeldt sig. Det sker simpelthen direkte på kundeniveau i mit CRM-system. Og det er rigtig fedt at få det direkte ind. Så kan man sige, en del af dem, der vil lave en konvertering, jamen de findes jo ikke i CRM-systemet i forvejen. Og der kom lige spørgsmålet her, kan jeg se. Hvis kunden ikke findes i CRM, jamen så oprettes de som et lead, som skal behandles af salgsafdelingen. Og der har vi sådan en lead-rapport. Nu har jeg lige blindet den, man skal passe på i de her GDPR-tider. Men den her lead-rapport, som jeg tilgår fra mit CRM-system, der kan jeg tage ejerskab på de her leads, og derfra sker der så en oprettelse i mit CRM-system, så jeg kan arbejde videre på den. Hvis det er et lead, jeg ikke vil have ind i mit CRM-system af en eller anden grund, det kan være en robot, der har udfyldt en formular, eller det kan være en virksomhed, der ikke er relevant at arbejde videre på, jamen så kan jeg trykke på krydset, og så skyller vi den ud med badevandet. Så det er måden, vi arbejder med, om det er en kunde, eller altså en eksisterende kunde, eller et lead. Så begynder vi også at arbejde på at reagere på kundeadfærd i vores CRM-system. Og det er sådan, at vores marketingafdeling, de definerer på vores kampagner, hvis sælgerne skal følge op på nogle ting, når de sender noget ud. For eksempel her, så ryger der en aktivitet direkte ind i vores CRM-system, hvor en kunde har læst et nyhedsbrev omkring et af vores produkter, og fordi kunden har gjort det, så skal sælgeren ringe til kunden og følge op på det. Det kan være mange forskellige andre scenarier, hvor man siger, jamen det skal være på baggrund af, at de har tilmeldt sig noget på hjemmesiden, det skal være på baggrund af et hjemmesidebesøg, men faktum er, at vi kan oprette fra marketing side sælgeraktiviteter direkte i CRM-systemet. Og det er ret unikt at kunne det, uden at skal rende og bære Excel-lister frem og tilbage mellem marketing og salg. Så får vi også direkte i vores CRM-system fra SuperOffice, kan vi simpelthen tilgå en rapport, der viser på kundeniveau eller på kontaktpersonniveau al digital interaktion, der er mellem kunden og vores marketing automation system. Og det vil sige, at her har jeg taget min gode kollega, bare for at vise et eksempel. Der får jeg en rapport frem på ham, hvor jeg kan se, hvilke nyhedsbreve og invitationer har min marketingafdeling sendt til den her person.
Jeg kan se, hvornår har den her person været på vores hjemmeside, og jeg kan se, hvilke formularer personen har udfyldt. Al den viden kan jeg tilgå på kundeniveau i mit CRM-system, og skal aldrig spørge i marketingafdelingen, hvad for en interaktion, der har været historisk. Og så vil der være nogen, der siger, hvordan kan jeg spore for eksempel sådan noget som besøg på hjemmesiden? Det kan man, hvis man bruger cookies. Så når man sender et nyhedsbrev, så efterlader man en cookie til modtageren af nyhedsbrevet, og den cookie taler så sammen med et lille script, der ligger i vores CMS, som ligger og tracker de personer, der kommer ind på vores hjemmeside, og så laver den det match for os. Så det sker helt automatisk. Den her rapport, det er nok noget af den største værdi, vi får ud af at koble vores marketing og CRM-system til hinanden, fordi vi får en dugfrisk rapport, som i kronologisk rækkefølge viser al den her digitale interaktion. Så den bruger vi stort set altid, inden vi ringer en kunde op. Så kigger vi lige på den her rapport og ser, er der noget, de har vist interesse i for nylig. Så det er rigtig fedt. Vi får også vist i vores CRM-system, der får vi vist al den ukendte trafik, der kommer på vores hjemmeside. Og det vil sige, vi har en liste af virksomheder, hvor vi kan følge direkte i CRM-systemet, hvad for nogle virksomheder, der er på vores website. Det er det, der hedder IP-tracking. Det vil sige, at vi kan identificere, at der er en... at der er en fra Danske Bank, der har været på vores hjemmeside, men vi kan ikke se, hvem det er. Vi kan bare se, at der er en i den virksomhed, der har været på vores side. Og vi kan også, nu har jeg taget et eksempel her, nu kan jeg se, at Bonnier Publications, de har været på vores hjemmeside i går. Og ved at så gå ind i den her rapport, så kan jeg også se, hvad det er for nogle undersider, de har kigget på, på vores domæne. Man kan altså ikke identificere umiddelbart, hvem det er. Den fortæller mig så, den giver mig en lille idé om det, fordi hvis jeg i forvejen kommunikerer med nogen i Bonnier Communications via nyhedsbrev eksempelvis, så vil den foreslå, at det kunne være den og den person, men den ved det altså ikke med sikkerhed. Så det er, man kan sige, det er de næstbedste for os at få, det er at få en indikation af, hvilke virksomheder går ligesom og kredser om intermail og kunne give mening og tage en snak med efterfølgende. Så har vi også noget lead scoring sat op derinde, hvor vi, der I kan måske fornemme en lille temperaturmåler derude, hvor der er sådan en algoritme, der sidder og smager på, hvor tit kommer de på hjemmesiden, er de hooket op på vores nyhedsbrev, er der et igangværende salg på den her kunde i vores CRM-system osv. osv. Og så beregner den ud fra det en temperatur eller en lead score, for at bruge det udtryk, i forhold til, hvem der er mest interessante at tage fat i. Så man kan sige, at det vi får gjort her, det er, at vi får alle vores vigtige informationer fra marketing ind i vores CRM-system. Og for lige at summere op, jamen, så er det visning af besøgende på vores hjemmeside. Det er konverteringer fra vores hjemmeside. Det er de løbende aktiviteter på kundeniveau, der registreres. Så har vi det her samlede overblik på den en-til-en kommunikation, der har været. Og det giver altså nogle bedre leads og en bedre opfølgning, at vi, som jeg skriver her, alt sammen uden brug af Excel, eksport og import, som er noget af det, vi har kæmpet rigtig meget med i vores tidligere CRM-løsning, men som vi nu har fået løst ved at koble systemerne til hinanden. Og I kender det sikkert derude, det der med at skal bære leads til og fra, Excel-ark til og fra systemer, det kan man godt blive lidt træt af i længden. Så det har vi faktisk stort set fået elimineret her hos os. Det er en rigtig god ting. Så får vi også noget rapportering på kampagneniveau, faktisk vist direkte i vores superoffice. Og så kan man sige, hvorfor gør vi det? Hvorfor gør vi ikke det over i vores marketingsystem? Jamen det gør vi, fordi vi gerne vil vise vores sælgere direkte i CRM værdien af marketingens arbejde. Så vi kan faktisk se på kampagne nu, hvor mange leads vores marketingafdeling har genereret. Vi kan se, hvad det er for en pipeline, der løbende bliver bygget på baggrund af de marketing leads. Og vi kan faktisk også se, hvad det er for nogle salg, der bliver lukket på baggrund af marketing leads. Og det gør, at vores marketing, de er blevet de er meget mere værdsat i dag, end de har været tidligere af vores sælgere.
fordi deres arbejde lige pludselig bliver synligt. Og tidligere har marketing været nogen, der sad nede i et hjørnekontor og lavede en masse kulørte og lækre ting på vores hjemmeside, men hvad vi egentlig fik ud af det, det var samtidig svært for salgsafdelingen at se. Men det er løftet helt frem i lyset nu, og det giver en fantastisk transparens og i øvrigt et helt andet og meget bedre samarbejde mellem vores sælgere og vores marketingafdeling. Så kan man sige, hvad får vi ud af de her ting? Vi måler jo hele tiden på, hvad får vi ud af de annoncekroner og de indsatser, vi går og laver. Og lige nu, det her det er fra december måned, hvor vi har kigget på, jamen, hvad bruger vi af adspend, altså annoncering, og hvor mange unikke besøgende kan vi så generere. Så vi bruger lige nu er det coronatid, vi bruger lidt mindre, end vi normalt gør, men vi bruger cirka de her 15.000 om måneden på annoncering på de platforme, jeg var inde på før. Det giver cirka 1.000 unikke besøgende på vores website. Og der formår vi at konvertere 4% af dem til at blive et, nu kalder vi dem varme leads her. Det er det, når vi ligesom kan få folk til at give sig selv til kende. Og det giver os de her 40 leads at arbejde videre med. Og der kan vi måle, at i løbet af den første måned, vi konverterer 21% af dem til et salg. Det giver os 8 nysalg, og et gennemsnitligt salg i vores forretning ligger på 24.000. Så vi har en ROI på 192.000 på det her setup. Og så går der selvfølgelig en masse tid, vi har brugt forud på at bygge det her setup, men når først det er lavet, så skal det egentlig bare vedligeholdes. Og det bruger vi cirka en fuldtidsressource på om måneden, fordelt på forskellige mennesker i huset, fordi der både er noget IT indover, der er noget marketing indover, der er noget salg indover, for at sørge for, at tingene de spiller i dagligdagen. Men essensen af det hele er, at vi har fået meget bedre synlighed over, hvad vi får ud af vores aktiviteter, og får meget bedre opfølgning på det. Så det håber jeg giver sådan en idé om, hvordan man kan puste lidt mere liv i ITM-system, som ellers godt kan være i mange virksomheder en sådan død container, hvor man har nogle kontakter opbevaret, og hvor man lige pludselig giver sælgerne også. Det giver et fantastisk indblik. Så ja, så håber jeg, at du vil tage det på igen. Tak til dig, Jesper. Du hoppede lige lidt til sidst her igen. Jeg ved ikke, om du stadigvæk er hos os, og jeg kan høre dig. Jeg er her endnu. Kan du høre mig? Det er godt. Det går fint igennem. Vi, som tidligere nævnt, så vil vi stoppe optagelsen her, og så vil vi kigge på de spørgsmål, som er kommet ind. Så det gør vi lige om et øjeblik.